Godmorgen. Godmorgen. Yes. Vi skal synge en sang, som hedder Kling Klong. Juleklokker klinger, og det er, nu skal der lige være ro her. Det betyder, at alle sammen skal tie stille. Alle. I 0. A. Hvad vil de spille til? Og bagefter vil de spille en syngesang at spille til. Så det er meget vigtigt, at vi er meget opmærksomme i dag. Og synger fint med, så får vi ekstra musik til. Vi får ikke lige ud til at lave det. Sådan her. Hvor er I alle sammen, Peter? Ja, fordi hvis hun sagde det godt, så sagde vi det. Det er en rigtig god dag. Så ses vi efter. Er du rigtig? Det var et fældigt godt. Jeg er en klods her. Det er klart, det er flot. Yes. Optaget du det? Ja, jeg optager jeres klasse, så vi kan huske det. Det er der, ja. Det er klart, det er rigtig flot. Kom her. Oj. Katrine, hun har fortalt, det Laura, der skal have den. Ikke også? Hvem Laura? Laura, der sidder lige der. Nej, så krydser af. Laura.